Hej, i dag skal mig og Emil smage det her. Vi har, Jeg hjælper lige. vi har, Royal ned. vi har en agurk. Og vi har sådan en en af de gule tingester. Så har vi sådan en her, jeg ved ikke, hvad det hedder. Så har vi en chokoladeplade der. 70%. Og kokos. Ned. Og en agurk. Ja, den Det har jeg jo sagt. Okay. Hvad starter vi med? Det værste. Vi starter med en lille runde. Ja, vi starter med den her. Vi starter med den her. Skal vi Jeg har prøve smagt den før, men lang tid siden. Det kan jeg godt. Okay. Du skal sluge den. Så tager vi den her. Nej, nu gider jeg ikke have mere surt. Nu tager vi agurken. Ej, nu gør vi sådan her. Hvor er det bøffe det hele? Ej, det er chokolade. Skal vi den her? Men ja. Ej. Okay. Hvor hed? Og man kan spise den hele. Vi skylder den lige en gang. Ja. Sådan skyllet. Skal I ikke tage at komme ind i øvrigt af bordtennis? Nej. Så I kan slå mig? Ja, det smager godt. Åh, kæft, det er sur. Ej, den kan vi altså ikke. Okay, jeg tager den. Vi skal gøre det. Nej, der er kerner i alt muligt. Du kan ikke sluge her. Og jeg skal lige have den gemmer vi til sidst. Det bedste til sidst. Vi kan ikke klare den. Chris. Har vi lige lidt kokos? Nej, vi tager chokoladen. Nej, vi tager kokos. Vi tager chokolade. Nej, det er det bedste til sidst. Kokosen. Og der tager vi det hele. Så tager vi chokoladen. Ja, den smager dårligt, mand. Nej. Du dør. Du glemte det bedste til sidst. Hold nu kæft, far. Gå med ham. Okay, er du klar? Vi laver lige en tryllekrans for dig. Kan du dårligt til det? Jeg smidt dig ud, du har haft den i munden, mand. Ja. Husk, I kan stadigvæk se den her line. I kan stadigvæk se den her line. Ej, Vi kan stadig vinde den. Den første, der liker. Men det skal være inde, vi kender. Nej, hvis I... Den første, der Send den med liker... post, eller hvad? Den første, der liker videoen... Altså den video, hvor vi smagte på drinks. De får den der. Vinde. Og jeg håber, det er en, der hedder Albert, der vinder den. Albert. Vi ses. Vi ses.